Hjertelig velkommen tilbage til vores fællesskab her, hvor vi nu den næste time skal have en inspirationssamtale med tre dejlige, skønne mennesker her. Og igen, marker, hvis I har noget på hjerte, noget, hvor I kan komme med nogle idéer og tanker og har nogle spørgsmål, hvis der er et eller andet, der skal uddybes. Og jeg kan sige, at nu har jeg jo haft rigtig god og grundig lejlighed til at få indblik i Annes verden. Så de næste to levende billeder, som I skal møde her, det er Martin Jensen, som sidder her midt for. Og Martin, han er musiker og også natur- og kulturformidler. Og han har trådt sine spor i det aalborgensiske koncertliv, været leder af en koncertforening i Aalborg, og har booket og lavet events, og du har rørt ved Alice, du har haft din egen pladebutik, og nu er du så projektleder i Jazz Danmark, hvor du i den grad har fingrene i bæredygtighed. Ja. Ja. Og så skal vi også byde rigtig hjerteligt velkommen til Mikkel, som jo er vores dejlige regneark her i kulturverdenen. Han er mega god til at holde styr på alt det, vi skal nå, og har været det i mange år. Og han kommer med en baggrund som leder af forbrændingen, og så har du været rigtig mange år, 7 år på Roskilde Festival, hvor du i den grad var to lederskabet på hele strategien og omkring bæredygtighed. Og nu er, og så har du været freelance et stykke tid og været rundt og rådgivet rigtig meget på bæredygtighed. Og nu er du så i Tuborg Fondstolen, hvor du er programleder. Og har også lige været ude med nyheden om, at der er et program med penge til spillesteder, så det er jo rigtig spændende. Så det er de her tre mennesker, vi skal være sammen med alle sammen den næste time. Og jeg har lige bedt Martin og Mikkel om lige at bruge lidt tid på lige at fortælle, hvor de kommer fra, for at vi lige har et indblik, før vi sådan går rigtigt i stødet og kan stille en masse spørgsmål, så vi lige ved, hvor det er, deres ståsted er, så vi har hørt det med deres egne ord. Og Martin, hvis du vil starte med lige at give et indblik i, hvad det er, hvordan I tager fat i bæredygtighed fra det sted, hvor du kommer fra, og især selvfølgelig fra Jazz Danmarks synspunkt. Ja, tak. Jeg tror egentlig, ja, jeg vil egentlig kun tage fat i Jazz Danmark, fordi da jeg lavede noise-musikkoncerter i Aalborg for nogle år siden, der var det ikke noget, vi beskæftigede os sådan syndeligt meget med. Men jeg kommer som sagt fra Jazz Danmark, hvor jeg er projektleder, og Jazz Danmark er den nationale genreorganisation for jazzmusik, som modsat mine naboer, så arbejder vi meget mere begrænset direkte med events og store forsamlinger af mennesker. Vi arbejder med at bedre mulighederne for danske jazzmusikere i Danmark og i udlandet igennem projektorienteret arbejde. Og en af de måder, hvor vi tænker bæredygtighed ind i vores daglige arbejde, det er blandt andet, når vi lancerer internationale projekter. Jeg skal også sige, at vi drifter den internationale transportstøtte til jazzmusikers turnéer i udlandet. Og, og både i vores internationale projektarbejde og i vores transportstøtte, der har vi nogle, sådan, der har vi nogle forskellige målsætninger og nogle forskellige kriterier for, hvordan man, eller for at man ligesom kan modtage støtte eller indgå i et internationalt projekt. Fordi jeg skal sige, at Danmark er ikke interesseret i, at musikere ikke rejser ud og turnerer i udlandet. Det synes vi har en enormt stor værdi, og det er enormt vigtigt at lave kulturudveksling på den måde. Men vi synes også, det er vigtigt, at musikerne, inden de rejser ud, gør sig nogle tanker om, hvordan de strikker deres turnéer sammen. Og det kan både være i form af smart turnéplanlægning, som man ikke rejser fra Norge til Italien, til Frankrig, til Polen, men har en turnérute, som giver mere mening. Og i vores projekter, det kan være showcase-projekter i Tyskland, eller det kan være turnéprojekter i Asien, der gør vi meget ud af at
forberede musikerne sådan, at de har et godt pressekit, inden de tager afsted, sådan at de er well-equipped til at tage ind på et nyt område og spille nogle koncerter, som de forhåbentligvis får noget, hvor de forhåbentligvis får noget med hjem, som ruster den til en fremtidig karriere på de her internationale markeder. Så arbejder vi også lidt med nye koncertformater, og specielt her under corona, hvor vi har været ude og tænke kreativt i forhold til streaming og nogle lidt mere sådan akustisk orienterede koncertformater. I de projekter har vi forsøgt at tænke efterlivet efter corona ind i dem, sådan at da vi gik ud og lancerede vores streamingtjenesten, som var et projekt med det formål at optimere kvaliteten af streamingkoncerter på et tidspunkt, hvor der var enormt mange streamingkoncerter af dårlig kvalitet, der indtænkte vi i projektet, at der også skulle være et efterliv efter corona. Så nu hvor at verden forhåbentligvis meget snart begynder at langsomt åbne op igen, så har vi en masse viden, og vi har en masse erfaringer fra det her for det her streamingformat, som vi forhåbentligvis kan bruge på en anden måde fremover, hvor det ikke længere måske er en nødvendighed, men hvor det kan være et tilvalg til levende musik. Og så vil jeg lige slutte af med at fortælle om The European Jazz Network, hvor at Jazz Danmark også sidder i en stol, blandt andet i en arbejdsgruppe, som hedder Take the Green Train. Og det er altså et pan-europæisk netværk af jazzorganisationer og jazzarrangører, som arbejder politisk med at bedre forholdene for jazzmusikere i Europa, ligesom Jazz Danmark gør i Danmark. Og der er altså den her arbejdsgruppe, Take the Green Train, som siden 2015 har arbejdet med at lave jazzbranchen i hele Europa mere grøn, blandt andet ved at lave et grønt manifest, som koncertarrangører og spillesteder kan bruge, men også at lave sådan en implementerbar grøn løsning til både musikere og spillesteder, som hedder Den Grønne Rider, du var lidt inde på det før, hvor at altså musikarrangører, som måske er mest interesseret i bare at lave jazzkoncerter, de ret nemt og håndgribeligt kan implementere nogle grønnere løsninger i deres dagligdag. Tak skal du have. Jeg tror, det var det. Tak. Mikkel? Ja. Her i din præsentation, så vil jeg jo enormt gerne bede dig om du kunne vælge de tre projekter, som du tænker, du har været involveret i, som i den grad kan supplere de to første storytellers her, og så i øvrigt kan bedst inspirere folk, der sidder i salen og ude bag skærmene. Og både selvfølgelig med aspekterne i, hvordan kom ideen, og hvordan tog folk imod det, og hvor var nederlagene og succeserne, og så videre. Ja, det er jo sådan et spørgsmål, der får en til at tænke tilbage og føle sig enormt gammel lige pludselig. Også fordi det er sådan lidt nekrologagtigt. Det synes jeg måske er lige tidligt nok at skrive. Men jeg begyndte selvfølgelig sådan at skrue tiden tilbage. Og mit første nedslag, tænker jeg i virkeligheden, skal være i 2006 eller 2007 eller sådan noget. Da jeg var spillestedschef ude på Forbrændingen i Albertslund. Og der kørte sådan en kampagne, der hed 1 ton mindre, hvor alle danskere skulle udlede 1 ton mindre CO2 på det tidspunkt. Og så tænker jeg, hvordan kan vi som spillested arbejde med det, fordi det her miljø må også være noget, vi kan gøre noget ved. Altså 2006, der tror jeg, Greta Thunberg var så høj, og det var jo altså alligevel en håndfuld år før Lars Løkke, han fuckede COP15 helt op, ikke? Så vi var lidt tidlige, men jeg tænkte, vi laver sgu en CO2-neutral koncert. Det er der ikke nogen, der har gjort før, det prøver vi. Vi anede ikke, hvordan vi skulle gøre, og vi ringede til Kent Tordal og spurgte, om han ikke havde lyst til at komme og spille, og han sagde, fedt, jeg putter min guitar op på ladcykel, og så kører jeg til Albertslund. Og vi prøvede sådan at finde ud af, kunne man lave noget LED og sådan noget. Det var også relativt nyt dengang. Og det blev altså meget fint, at vi gik sammen med en lokal miljøorganisation, der hedder Agenda 21, ude i Albertslund, om at købe en troværdig CO2-tons kvote, så vi ligesom kunne sige, den er god nok, den her.
Og det var jo ikke fordi, at det var et projekt, som var meget avanceret eller kunne en hel masse, men det, som jeg ikke vidste, det var, at samme aften, som koncerten skulle være, der udgav FN's klimapanel en af deres første store rapporter om klimaforandringerne. Så pludselig så stod TV2 Lorry, og jeg havde information i røret og alt sådan noget, og hvad var nu det, vi lavede, fordi der faktisk var nogen, der gjorde noget her. Og det var måske ikke lige sådan en intention, det var bare et lille forsøg, men det fik jo mig til at tænke over, at som kulturinstitution er man jo med til at skabe identitet for mennesker, man er med til at have en enormt stærk historiefortælling, og det ansvar skal man jo være så bevidst, når man laver den type arrangementer, som vi så gjorde. Så noget, der egentlig var et lille billigt eksperiment, voksede sådan pludselig, fordi det blev sat ind i en større global kontekst. Og det er i hvert fald noget, jeg har taget med mig siden at sige, når vi laver store kulturelle arrangementer og skaber oplevelser for mennesker, så har det jo en indflydelse på at skabe deres virkelighed. Og så tænker jeg, at næste nedslag, der springer vi så lige en 6-7 år frem til 12-13 stykker, der er jo blevet ansat på Roskilde Festival og skulle lave strategi for mad og drikke. Fordi der var jo alt det der med det nordiske køkken, og hvad var det for noget, der lige var kommet frem, og hvad kan Roskilde Festival som begivenhed gøre på det område? Og det var en mad- og drikkevarestrategi, som handlede enormt meget om bæredygtighed på rigtig mange måder. Vi omlagde alle festivalens 1 million eller 1,5 million måltider eller sådan noget til 90% økologi. Vi lavede nogle meget store madspildsindsatser, og vi gjorde også maden til en del af festivaloplevelsen, som var ud fra samme tanke om, at hvis vi kan skabe nogle historiefortællinger omkring fødevarer på vores festival, så kan det være med til at definere menneskers og vores deltagers opfattelse af, hvad mad kan være. Og hvis det kan være en klimaretning, så har det jo en positiv effekt der. Og det var jo en stor glæde for mig at se, at mange sådan andre festivaler rundt omkring i Europa lod sig inspirere, også fordi vi var rundt og prøvede at blære os det bedste, vi kunne med det. Og andre sådan oplevelsesinstitutioner tog nogle af de forskellige elementer og sagde, det kan vi da også, hvis Roskilde Festival kan. Fordi Roskilde Festival er så stor en institution, så hvis noget kan lade sig gøre der, så kan det også lade sig gøre i rigtig mange andre mindre sådan komplicerede kontekster. For det værste ved at lave ting på Roskilde Festival, det er jo, at der er en kæmpe festival omkring det, som komplicerer det hele enormt meget. Og så tænker jeg, at det tredje nedslag så skal være i forgårs, da vi lancerede den her nye pulje, som Trine også lige nævnte, hos Tuborgfondet, hvor jeg sidder som programansvarlig i dag, med indsatsområderne omkring den rytmiske musik og omkring den grønne omstilling. Der har vi lige lanceret en pulje sådan på bagkanten eller i forbindelse med covid-19-krisen og sagt, hvis vi skal åbne livemusikken bedre end den var, da den blev lukket ned, så er der her nogle midler, man kan benytte sig af. Så vi satte 3 millioner kroner af til spillestederne ud fra sådan et build back better-princip, som jo er det her katastrofe-princip om, at hvis et sted bliver ramt af en katastrofe, som for eksempel livemusikken er lige nu, hvordan kan vi så bygge det op på en bedre måde? Fordi det måske giver noget tid og noget rum og noget chance for og noget eftertanke, når man pludselig får ændret sit verdensbillede fuldstændig. Og det behøves ikke kun at være på det grønne område. Det kunne lige så godt være noget, der modvirker sexisme i branchen, eller tester nye koncertformater, nye forretningsformer. Men det kan bestemt også være inden for grøn omstilling i musikbranchen, eller hos spillestederne. Så det må være det sidste. Tak skal I have. Og nu er ballet åben for en samtale. Alle derude kan stille spørgsmål, både fra salen og ude blandt skærmene. Og hvis ikke der lige er nogen, så er det jo mig, der skal kaste jer for løverne. Og Anne, du sagde, 85% af vores forbrugere derude, vores publikum, de forventer faktisk, at vi har en holdning til at agere på bæredygtighed. Og så tænker jeg, jeg ligner jo nok som rigtig økohipper, det er jeg også, men jeg synes også, man skal jo leve af det. Så hvad så? En ting er, at vi har en holdning, og den rigtige holdning, det ved vi ud fra den økologiske bevægelse. Alle vil gerne købe økologi, men når vi kigger ned i indkøbskurven, så ligger der lidt nogle andre varer. Altså, er der også en forretning i, altså rigtig hardcore forretning i, at gå ind i den her bane? Altså ja, det er der jo. Fordi der ligger faktisk også mere og mere økologi i kurven, ikke bare når man bliver spurgt til det. Det er jo virkelig i stigning, især i Danmark. Ikke? Og I kan se det i AGF, eller hvad? Du regner med at sælge flere billetter. Der er ikke en en-til-en der, men der er en forretning, som hedder både
brandmæssigt, det kan vi se rundt omkring, hvor man får en fordel, eller man opfylder de forventninger, som er til brands i dag. Og så er der simpelthen for vores vedkommende også en mulighed for at gå ind i nogle partnerskaber, nogle samarbejder med sponsorer osv., som kan handle om noget andet, altså som kan handle om dels det fællesskab, som det allerede gør, men måske også, at man vil nogle andre ting. Altså, at man vil flytte nogle ting. Hvad er din oplevelse igennem det, du har rodet rundt med, Mikkel? Jeg tænker, der er flere ting at sige. For det første kan man sige, at det bliver sandsynligvis endnu dyrere, hvis vi ikke gør noget. Så ud fra et forretningsmæssigt og investeringsmæssigt synspunkt, så er det bare om at komme i gang. For ellers bliver det meget, meget, meget dyrere på den lange bane. Så det er det første, man kan sige. Og så kan man sige, at der er jo store dele af den grønne omstilling, som jo skaber værdi eller gør en opmærksom på spild. Altså når man begynder at sortere sit affald, så lægger man også pludselig mærke til, hvad det er for noget affald. Jeg var ude og holde oplæg forleden aften, og der var nogen fortalt, jamen da de var begyndt at sortere deres madaffald fra derhjemme, så blev de pludselig opmærksom på, gud hvor smider vi meget mad ud, måske behøves vi ikke at lave til 6 personer, hvis vi kun er 4 i husstanden. Og det samme, kan man spare noget strøm, jamen så er det jo også en direkte omkostning, som man ikke har længere. Så store del af den grønne omstilling kan sagtens spare penge. Jeg kan huske, vi prøvede at lave nogle analyser på Roskilde Festival, da vi begyndte den her økologiomlægning, fordi festivalens boder er jo rigtig mange forskellige almennyttige organisationer, som tjener en masse gode penge til at drive idræt og alle mulige andre fede ting derude. Så vi ville jo ikke have, at det her gik ud over deres indtægter. Så jeg prøvede at kigge på, er der en sammenhæng mellem bådernes evne til at tjene penge og deres økologiprocent, for der var jo nogle båder, som allerede var begyndt, og det var der overhovedet ikke. Altså, der var nogle båder, som var rigtig gode til at tjene penge, og der var nogle, der var rigtig dårlige, og nogle af dem brugte en masse økologi, og nogle af dem gjorde ikke. Så der er altså ikke nødvendigvis altid en sammenhæng. Der kan være alle mulige andre grunde til, at man er god til at tjene penge, eller dårlig til at tjene penge. Mm. Jeg er sådan henten pinlig, der skaber stilhed og kigger ud på jer. Ja, Jens? I forhold til Jura-fonden, det er når I uddeler støtte, er der sådan nogle konkrete, altså hvis nu man beskriver sted, for eksempel siger, at vi beskriver om corona, vi vil lave nogle koncerter, er der sådan en konkret krav omkring, at det sådan ligesom skal, at de på et eller andet normalt skal steppe op på det grønne for at gå i forretning, eller det bare sådan, det er fedt on the side, eller hvordan Og Mikkel, jeg er nødt til at stille spørgsmålet til alle dem, der sidder derhjemme. Så spørgsmålet er fra Jens, hvorvidt der er nogle konkrete krav til, at man skal have nogle grønne tiltag, sådan helt konkret, før man kan hive et gode håndtag hos Tuborgfondet og få midler til spillesteder. Nej, er det kort svar. Vi stiller ikke et krav om, at hver eneste projekt skal indeholde et element omkring grøn omstilling, for de kan handle om alt muligt andet. Altså, der kan være alle mulige andre også sådan mere sociale aspekter, hvor man siger, at det tæller sig også. Den grønne omstilling er et af Tuborgfondets 4 indsatsområder, så omkring 25% af vores midler skal gå til projekter, der handler om det. Og det er enten projekter, som handler om sådan, hvad kan jeg sige, klassisk grønt entreprenørskab, altså unge mennesker, som vil skabe nogle virksomheder, som kan forandre verden, eller også er det de unge græsrødder, som sådan hverdagsaktivisme og også på den globale politiske arena stiller sig op og presser på for den grønne omstilling. Ja, du kigger lige på mig, Martin. Havde du noget, du ville sige? Godt. Ja, tak. Spørgsmålet for salen er, om det kunne være en fremtidig udvikling for Tuborgfondet, at det kom til at fylde noget mere og var et konkret krav.
Altså ved de store projekter, som vi sætter i søen, har vi jo altid en dialog med ansøgerne, inden de ender med at sende en rigtig ansøgning. Det fortæller jeg mere om kl. 11 til det oplæg, jeg har. Så der har vi jo en dialog om alt muligt, og det er jo meget individuelt for projekterne, hvad det giver mening. Nogle gange giver det mening at arbejde med mangfoldighed i musikbranchen, et andet enormt vigtigt emne, og andre gange vil det give mening at lægge et miljøaspekt ind i det, andre gange vil det give mening at lægge et aspekt ind omkring at inddrage unge mennesker i projektet i høj grad, så de kan få noget erfaring og noget læring og noget virkeløst inden for det. Så jeg vil sige, at det er ekstremt individuelt fra arrangement til arrangement. Og det andet, der er at sige om det, det er jo også, at Tuborgfondet uddeler rigtig mange små midler. Vi har jo den her drømmepulje, som uddeler i gennemsnit 30.000 per projekt. Og hvis vi skulle sidde med hver eneste af de projekter og lægge en grøn profil ned over dem, så tror jeg, vi skulle være mange flere end de 5 mennesker, vi er på sekretariatet i dag. Så der er også nogle sådan helt praktiske hensyn til, at vi kan ikke gøre det ved hver eneste projekt. Nogle gange så kigger man på det og siger, at det er sgu et fedt projekt, det har nogle samfundsgavnlige formål, så det får nogle midler. Jeg tænker, hvor er vores ledere henne? Hvor er vores ledestjerner? Hvor er der, hvor vi skal kigge hen og tænke, der er inspirationen? Altså, er det den her lille terning, Trine viser, ansvarligt forbrug fra FN's verdensmål? Hvem er det derude? Organisationer, mennesker, musikere, der vi skal kigge på og lade os inspirere af, set fra jeres synspunkt? Hvem er det, der rykker? Jamen altså, der er jo både en hel del, der sker i EU. Der er FN's verdensmål. Så er der sådan nogle organisationer, som stiller ressourcer til rådighed, man kan få hjælp af. Der er nogen, der hedder Powerful Thinking, som jeg ved i hvert fald nogle af festivalerne har brugt, en UK-baseret tænketank, som ser på altså bæredygtige energiløsninger for større events. Der er nogen, der går rigtig, rigtig langt foran, og dem kan man måske prøve at identificere og lade sig inspirere af. Ikke dem sagt, man skal gøre det hele. Og så er det jo, altså FN's verdensmål kan jo være lidt diffus at arbejde med, der tror jeg også, at man skal gøre et stykke arbejde for at forsøge at bryde dem ned til noget konkret og sige, hvad kan man så ind i sin organisation bruge dem til. Og det er der jo lige nu rigtig mange, der forsøger at hjælpe med, altså forskellige organisationer og netværk, som i virkeligheden holder en masse seminarer direkte bundet op på verdensmålene for at gøre dem mere konkrete. Har du på, Martin? Ja, altså udover vores egne festivaler, som jeg tror gør et rigtig godt stykke arbejde i forhold til mange andre steder i verden, så er der for eksempel et bureau i England, der hedder Julie's Bicycle, som er en organisation, der arbejder for bæredygtig udvikling i den kulturelle sektor. Og de har en masse værktøjer, man kan bruge nærmest lige meget, hvilken del af sådan kulturlivet man kommer fra, til at implementere nogle ret sådan simple strategier for at omlægge sin organisation til at være mere grøn. Kan du ikke lige gentage navnet? Det er da ret lige at høre. Julie's Bicycle. Julie's Bicycle. Julie's Cykel. Tak. Det er også en talt dansk dag i dag. Ja. Mikkel, hvad tænker du om altså, vores stjerne? Når jeg kommer fra Tuborgfondet, så kan jeg ikke sige andet, end vi skal lytte til de unge. Fordi det er det, vi prøver at gøre. Vi arbejder med en målgruppe, der hedder 16-30, og vi prædiker i alt, hvad vi gør, og øver os selv i det i øvrigt, som vi ikke er særlig gode til at inddrage de unge i de projekter, som der skal laves derude. Og alle målinger viser jo, at unge synes, at klimaforandringerne er den vigtigste politiske sag, der er i dag. Så det er et godt sted at starte. Anne, du sagde transparent, ærlighed, seriøsitet og ambition som nogle redskaber, vi skulle virkelig få pakket op af kufferten og lede efter. Er der andre sådan konkrete redskaber, I sidder med dernede i jeres værktøjskasse, som skal siges højt i dag, som er værd at få ud til folket i musikbranchen? Jeg har altid prædiket prioritering som sådan en hovedpointe, fordi hvis man ikke prioriterer sit miljøarbejde og de begrænsede ressourcer, der er, det tror jeg, andet ved alt om, så risikerer man at løbe efter, hvad der ser godt ud i en pressemeddelelse, eller hvad nogen lige har fundet på, eller hvad der lige er en eller anden åndssvagt fond, der har oprettet en pulje til.
Men hvis man prøver at give sig til at analysere sine miljøproblematikker og se, hvad er det for nogle typer affald, vi har, hvor er det, vores CO2-udledning rent faktisk kommer fra, så kan man også bagefter gå ind og prioritere sit miljøarbejde og sige, at det er de her tre indsatser, vi skal lave, og det løser måske faktisk 80% eller 90% af vores problemer. Og de her 7 andre indsatser, dem kan vi så måske godt gemme til næste år og prøve at lade være med at løbe efter det hele på en gang. Så en prioritering, vil jeg helt klart sige, er et vigtigt værktøj. Og Martin? Så kommer jeg jo igen fra en organisation, som primært repræsenterer musikerne og dem på gulvet. Så, og jeg tror, det er meget vigtigt, at man som musiker gør sig nogle tanker om, hvad det er, man kan gøre, og hvad det er, man bør gøre. Altså, jeg tror ikke, det... Jeg tror, det hjælper mere, hvis man som musiker tager ud på de her turnéer, tager ud på scenerne og formidler det gode budskab, og så i øvrigt lægger pres på organisationerne, som er længere op i fødevarekæden og og har lettere adgang til at lave noget politisk pres. Så det har også noget at gøre med at prioritere sin energi og gøre det, man er bedst til. Og der er en oplevelse af, at man som musiker... Der er stemmer, der bliver hørt nu derude. Ja, det synes jeg bestemt, det er. Ja. Og jeg tror også, der er mange musikere, der sidder og tænker, at de har et stort individuelt ansvar for at komme med nogle løsninger på de her problematikker. Og jeg tror, der er rigtig meget tvivl blandt musikere på, om det egentlig er okay at tage ud og turnere. Mm. Ja. Vil du supplere med noget i forhold til, at du havde nogle store, stærke ord heroppe? Ja, nej, jeg vil egentlig godt lige prøve at følge op på det, Martin siger, fordi jeg tænker, der er måske også noget med et niveau, altså så længe man er mindre artist, altså ens platform ikke er så stor endnu, så er det meget, så der hvor det batter, det er måske organisationerne, altså at man sørger for at stille krav og lade sin stemme blive hørt der, fordi man i sig selv ikke har rigtig meget at stemme imod med. Og så er der et eller andet tidspunkt, når man når op og har mere influencer-status, at så har en stemme så meget værdi, så at det faktisk betyder rigtig meget, at man som artist stiller sig op. Og der har jo i hvert fald i mange år været altså tilbageholden fra mange artister i forhold til at stå på denne her tematik og stille sig op og stå på mål for det. Og det ved jeg ikke. Altså det har jeg en fornemmelse af, at det også er lidt ved at ændre sig. Stadigvæk måske med en lille berøringsangst. Det ved jeg ikke, hvad I tænker om det. Og jeg kan også fornemme en ændring. Altså jeg har længe tænkt over, at det seneste nummer, der blev skrevet om klimaforandringerne, det var jo Shubidua, der skrev Costa Kalamborg i 1982 eller sådan noget. Altså, det er jo ikke fordi, at man ser det ene verdenshitbanger efter det andet, som handler om klimaforandringer. Der begynder at komme lidt rundt omkring, men jeg tror, der er andre kunstarter i filmen og i teateret, som i virkeligheden har været hurtigere til at optage nogle af de her fortællinger i kunstformerne. Og der tror jeg sagtens, der er noget, bestemt noget uudnyttet potentiale i den rytmiske musik, som trods alt er den mest indflydelsesrige kunstform, der findes. Ja, og jeg venter stadigvæk på den sang, der hitter, hvor kulstoflagring ligesom er et ord, der bliver sunget med glæde ud i vores radiokanaler. Og der er et spørgsmål fra salen. Og ved du hvad, før så glemte jeg jo simpelthen at sige, at vi havde et spørgsmål fra Jens Lysdal, som er musiker, og du er da også nødt til lige at sige dit navn og hvor du kommer fra. Ah, det er så godt. Og til jer derude, så er det simpelthen Mads, der stiller spørgsmål om, hvorvidt
altså er det regulering, eller er det os, der organiserer os, og så skaber vi forandring? Hvor er balancen? Hvor er det, vi godt kunne faktisk bruge, at der var nogle politikere, der sagde, nu, mister, rykker vi? Altså, uden at jeg kan sige det, jeg vil egentlig ikke gøre mig til ekspert på det. Jeg tror, der er behov for mere regulering, for at vi kan få gang i den her acceleration. Altså, jeg tror ikke på udtalelsen om, at vi skal ændre en hel masse, men det må ikke gøre ondt på nogen. Det kommer til at gøre ondt på nogen. Men vi skal selvfølgelig finde frem til de løsninger, som gør mindst muligt ondt, som giver mest mulig mening i vores hverdag og for vores virksomheder. Fordi jeg er helt enig i, at vi skal kunne lave forretning, ikke? Vi skal beholde vores erhvervsliv godt kørende i virkeligheden, og nu snakker vi ud over coronatider, så det må ikke være noget, der, altså det må ikke være regulationer, som sætter alting i stå, men de skal måske være klogere. Altså, måske er det et spørgsmål om at få taget de rigtige valg, men jeg tror, der er behov for en vis form for ekstra regulering. Skal vi sætte os så alle sammen sammen i musikbranchen og sige til politikerne, det er de her tre reguleringer, vi gerne vil have, eller hvordan gør man det? Eller har du nogle konkrete idéer? Ja, til, altså, jamen, måske skal man det, ikke? Altså, fordi vi kan også godt se, at når alting kommer op fra, så kan det blive svært at rigtig få det gennemført, eller måske at få fundet de rigtige, så jeg tror da, vi skal også gøre det i fællesskab, så vidt muligt. Ja. Har du tænkt på det her, Martin, det her spørgsmål? Man behøver ikke. Nej, ikke. Mikkel? Altså, det gør jo allerede ondt på nogen. De bor bare ikke i Danmark. Synes jeg lige, vi skal have os for øje. Så tror jeg, at det handler om at gøre noget, hvor man kan. Altså, der er nogle ting, som fonde kan. Vi kan støtte projekter, vi kan støtte forskningen og den slags, inden for de fondatser, som fondene nu har. Så er der nogle organisationer, der kan lave nogle strategiske valg, og nogle arrangementer og noget branche, der kan lave strategiske valg og lave nogle investeringer, hvis vi snakker erhvervslivet. Og så er der nogle politikere, som kan lave noget regulering, og det er jo alt sammen et samspil. Altså det første, vi skal gøre, er jo, nu bliver det lidt teknisk, men så skal vi jo have internaliseret alle de der eksternaliserede omkostninger, som der er, så et kilo oksekød eller 10 kilometer i en bil kommer til at koste, det rent faktisk også koster miljøet og den genopretning, der skal til, og de omkostninger, der er andre steder end i Danmark. Så det der er et greb, vi kan starte med, hvis vi overhovedet skal snakke regulering, det mener jeg ligger lige for. Ja. Ja. Og Julie, du har et spørgsmål. Der er et konkret forslag fra salen, det er Julie Sunflower, som underholder os tidligere i dag, og hun har den her dejlige idé om, at musikere får et rejsepas med Christiania-cykler eller andre gode, store cykler, ladcykler, så man simpelthen kunne turnere på den måde og tage toget. Ja. Og det vil DSB, det er vel ikke en lov, der forbyder det, tror du det? Det er DSB, men kan man presse dem? Eller? Kan vi presse DSB sammen? Ja. Martin? Ja, lad mig komme med et eksempel fra Take the Green Train, som jeg snakkede om før, som en opfølgning på det, som har lobbyet for at få indført, og jeg tror ikke, det er sket endnu, og jeg tror stadig, det arbejder på det, men for at få indført et Interrail-pas til musikere, og for at etablere et booking-netværk på tværs af de stationsbyer, hvor du kan bruge dit Interrail-pas, sådan at du nemmere kan programlægge en turné, hvor at afstanden mellem dine koncerter er så lille som muligt, og hvor du så samtidig får en rabat på dit Interrail-pas, så at din turné er designet med offentlig transport til lige præcis din tur. Og det tror jeg er noget, vi kommer til at se meget mere af. Jazz Danmark har sådan et internationalt showcase-program, eller et nordisk showcase-program, der hedder Nordic Jazz Comets, hvor at vi næste år skal prøve
noget af, hvor vi har et bookernetværk, som og det er støttet af den Nordiske Kulturfond, og formålet med det bookernetværk, det er at skabe meget mere sammenhæng mellem de små spillesteder og sørge for, at de snakker sammen i deres programlægning, så vi netop slipper for det her med, at man skal op og ned og øst og vest og på tværs på en dum og CO2-tung måde. Ja. Og så tror jeg det bare, jeg vil sige, at hvis man har en god idé til DSB eller til en folketingspolitiker, så skal man jo skrive til dem. Altså, vi lever jo heldigvis i et så lille land, så at man kan faktisk gå ind på Folketingets hjemmeside, så kan man finde alle folketingspolitikernes e-mailadresser, og man kan se, hvad for nogle fagområder der er, de arbejder med derinde. Det benyttede jeg mig af på Roskilde Festival, og fik faktisk svar fra nogle af dem. Og det er alligevel ret vildt, hvis man tænker på alle mulige andre lande, hvor at parlamentsmedlemmerne kører rundt i store, sorte, lukkede biler, og aldrig nogensinde ser nogen. Og vi kan godt nogle gange føle herhjemme, at de er nogle idioter inde på borgen, og det er de fleste selvfølgelig også. Men det er ret fedt, at man faktisk kan det der med at gå i dialog. Og så er der jo også nogle brancheforeninger for musikerne, er der DMF og nogle andre sangskriverforeninger og sådan noget. Og for spillestederne, festivalerne, er der jo Dansk Live. Og de har jo kontakter til det politiske niveau, og selvfølgelig er det ting, der tager tid. Men det er ikke urealistisk at få ændret lovgivninger og betænkninger og sådan noget. Det lykkedes der mig, mens jeg var på Roskilde omkring nogle madspildsting, hvor betænkningerne omkring loven gav noget brok i forhold til den måde, vi gerne ville drive madspildsprojekt på. Og så sagde vi det til ministeren, og så sagde hun, at det må vi da kigge på. Og så var vi i en lang dialog med Fødevarestyrelsen omkring det, og en super åben og fin proces. Jeg ved godt, Roskilde Festival har en lidt større platform at stå på, men det er bare for at sige, at det kan man nogle gange godt, så man skal bare kaste sig ud i det. Ja, nu vel. Vi har været lidt inde på, hvor vi er gode i musikbranchen, og det synes jeg lige, I skal have lov til at byde ind med, hvor I sådan kigger, der er vi sgu gode på at tale ind i samtalen om bæredygtighed her i samfundet. Men jeg synes så sandelig også, at det er vigtigt at høre jeres tanker på, hvor er det, vi virkelig kunne gøre det meget bedre. Og det håber jeg også, I kunne byde ind med. Det skal vi lige få det sagt åbent. Vi skal lige have det sagt. Hvor er det virkelig nu, vi skal rykke? Vil du starte, Mikkel? Jeg kan se, at Anne, hun sidder og tænker, så det knager. Det kan jeg godt. Jeg kan godt starte. Langt den største del af miljøpåvirkningen fra musikalske arrangementer, de kommer fra det, der sker omkring publikum. Og det kan måske være det desillusionerende som musiker at sige, det betyder sgu ikke rigtig noget. Men hvordan I transporterer, det betyder meget lidt. Det, der betyder noget, det er, hvordan publikum transporterer sig. Og det kan man jo oversætte til at sige, skal vi lave en stor arena-koncert et sted i landet, hvor folk så rejser ind hele vejen fra, eller skal vi give 10 mindre koncerter på spillesteder rundt omkring, og give folk den oplevelse i stedet for, så de ikke skal køre til Herning i bil. Så jeg vil helt klart opfordre til at kigge derhen, stille krav om, hvad er det for noget mad, der bliver serveret til publikum på festivaler, hvis jeg skal ud og spille det, hvis man nu var Paul McCartney eller sådan noget. Kig på publikums påvirkningen. Det er der, det ligger. Har du nogen bud, Martin? Ja. den var der lige, og så var den væk igen. Altså, det er jo selvfølgelig rigtigt, at hvordan musikerne de rejser, om de flyver frem og tilbage, det måske ikke er den den største synder, det er okay lige. Det er også hårde tider, vi skal lige æge Martin lidt, så du lige sidder og træk vejret lidt. Men det som Martin måske ville have sagt, var jo, at man kan jo gå foran med et godt eksempel. Og det er klart, at det betyder jo noget, om man som musiker vælger at tage flyet eller bussen i det Instagram-opslag, man laver til alle de fans, der kommer og ser det, hvis man aktivt går ud og siger, jeg har taget det her valg som en rollemodel for mange mennesker. Så det har helt klart en betydning, hvad man gør. Jo,
altså, og egentlig som opfølging på det, Mikkel sagde, det samme, altså at man husker at få stillet spørgsmål, ikke? Fordi selvom man ikke er så stor en artist, som man har en stor influencer-platform, så kan man godt huske at stille spørgsmålene, ikke? Altså, det kunne jeg også have gjort i dag, sagt, vi skal vel ikke have vand på flaske til sådan et arrangement her i dag, ikke? Det har jeg ikke spurgt om, det kunne jeg godt have gjort. Så det er også noget med at få husket de ting, vi allerede godt ved, som vi bare skal have sat gang i, dem skal vi lige hele tiden huske at stille spørgsmål og stille krav til. Ikke? Og så tror jeg også, at der typisk har været måske en modvilje fra en del arrangørers side i forhold til de så lidt større artister, om overhovedet at pille ved det, fordi de skal jo have det så godt, fordi de skal jo levere det indhold, vi skal bruge til vores arrangementer. Ikke? Og der tror jeg måske, tiden er nu, hvor man godt tør at stille de spørgsmål, eller begynde at lige stille nogle krav den anden vej også. Og hvad er det, der holder os tilbage egentlig? Altså, hvad er det, der er? Hvor er hødlerne? Altså, jamen, altså, noget af det er, det er jo besværligt. Ikke? Altså, og i virkeligheden, så tror jeg ikke, at det nødvendigvis er så besværligt, når det kommer dertil. Men vi skal lige huske det. Der er et par spørgsmål. Sanne? Ja. Sanne, jeg kommer fra Roskilde. Jeg er lidt optaget af det her med handling over for effekt. Så når man kigger på sin globalt og CO2-udledning, så fylder transporten ekstremt lidt i forhold til det, der er en skovbrug eller produktion og industri. Hvordan... Sanne fra Roskilde Festival, hun spørger ind til, om vi kan tale noget mere om industri og produktion af hele det gear og alt, hvad vi omgiver os med fysiske materialer, fordi vi taler enormt meget transport, fordi det ligger lige for og måske meget synligt, og det er det, vi alle sammen gør. Men der ligger jo også rigtig mange andre ressourcer i en produktion. Så er der nogle eksempler derude? Er der nogen, der gør noget, og hvad skal vi tænke i fremtiden? Jeg synes jo, det eksempel, som Anne havde med omkring Tuborg Rå, er jo et sindssygt godt eksempel på, at to festivaler og et bryggeri kan gå sammen, og så kommer der faktisk et produkt ud af det, som var Tuborg Carlsbergs første økologiske øl under der De Brands, og det får jo en markedsplads, eller en plads i markedet, i supermarkederne og i detailhandlen og i barerne og sådan noget bagefter. Så det er et rigtig godt eksempel på, hvordan man kan presse på for, at produkt kommer til at eksistere, og så kan det få en større udbredelse bagefter. Og det er jo også noget af det, som I arbejder enormt meget med på Roskilde Festival, at det er en testplatform for fremtidens løsninger på alle mulige forskellige områder. Er der andre tanker for det, og så er der faktisk flere spørgsmål for salen? Jeg ved ikke, hvad du hedder, så... Det er ikke bare, du er ungdommen, det er dig, vi regner med. Så du er studerende her på Rytmisk Musikkonservatorium. På KUA, ja, godt. Og du har et spørgsmål vedrørende, hvorvidt streaming ikke i virkeligheden er enormt forurenende og ikke så bæredygtigt, og hvordan vi egentlig taler ind i den udfordring. Altså jeg vil ikke stå 100% på det, men jeg har altså lige læst, at et års streaming i USA svarer i CO2-udledning til at drikke en halv liter øl. Hvilket peger på, at det faktisk ikke er så voldsomt. Jeg ved ikke, om I har andre tal. Jeg tror også, det er værre, når vi snakker, når der kommer billede på. Fordi det kræver meget mere data jo. Jeg har heller ikke vildt gode tal, men man skal også sørge for at sammenligne med, hvor er det, vi kommer fra. Altså, vi kommer fra en situation, hvor vi producerede CD'er og puttede dem ind i et cover med noget papir,
Og så kørte vi det rundt med lastbiler til alle mulige butikker, så folk var nede og hente det og kørte det hjem igen og puttede det ind i en CD-afspiller. Et stort, typisk sådan et konfirmationsstævanlæg, og så kunne man lytte til det derfra. Og jeg har ikke tal på, hvordan det ser ud, men man skal bare huske at sammenligne med det i hvert fald, når man laver beregningerne. Jeg har heller ikke nogen, konkrete tal, men jeg har et konkret eksempel på en dansk jazzmusiker, der brugte vores streamingprojekt, hvor du låner det her streamingudstyr gratis, og lavede et livestream, hvor at 1,2 millioner indere så med. Han er ret stor i Indien, og nu sagde du, at det er publikum, der i bund og grund er den største synder. Så jeg vil stille mig lidt skeptisk over for, om det nu var en dårlig investering. Det tror jeg ikke, at det var. Ja, og vi har et spørgsmål fra salen. Jens? Og hvad er spørgsmålet? Det sker nemlig lige. Er der en kommentar? Det er en kommentar, eller er der også et spørgsmål? Ja, det er dejligt. Det er vigtigt. Det skal vi alle. Du kan få mikrofonen, sammen. Jens, hvis du... nej, du må ikke få den her. Du skal have en. Nu var det godt. Corona-fri. Ud til jer, der sidder derude, så Jens Lysdal, udøvende musiker, han har lige henledt vores opmærksomhed på, at der findes festival i England, som har nogle meget, meget strikse og gode strategier for, hvordan de tiltrækker cyklende gæster. Og gøre alle mulige strategiske tiltag for, at det er vældig, vældig nemt så at tage en cykel, og også økonomisk honorere dem, der cykler til festival. Og i øvrigt, så fortæller du om en fabrik i Sverige, der laver bæredygtige festivalmøbler, og at det jo har en stor betydning, at festivalerne og spillestederne går sammen, og netop handler de steder, hvor at man tager nogle skridt i den rigtige retning i forhold til bæredygtighed. Og jeg ved ikke, om der opstod nogle tanker, men ellers så skal jeg sige, at så begynder vi jo stille og roligt at æbbe ud for tid, så jeg tænker, at I skal markere nu, hvis I har et sidste spørgsmål, for det begynder at være det sidste. Men ellers så havde du lige en tanke. Jamen, jeg har været på Shambhala Festival i England på inspirationstur med en kollega, så det kan jeg bestemt anbefale. Nu er det så også sagt højt, hvad den hedder i mikrofonen. Ja. Shambhala Festival. Shambhala. De gør rigtig mange fede ting. Det ligger langt, langt ude på landet, så det der med cykel er lidt svært. Men da jeg kom hjem derfra, der begyndte jeg på Roskilde Festival at lede efter sådan et teltløsning. Altså nogen, der kommer med genbrugstelte, slår dem op, og så kan folk leje et genbrugt telt, og når festivalen er slut, så slår de det ned igen. Vi fandt en tysk partner, som kunne gøre det. Jeg ved ikke helt, om de stadig er på festivalen, men det er de en sande nikker. Og det er jo sådan et eksempel på, at man skal bare stjæle med arme og ben.
fra alle dem, man kender. Fordi det fede ved bæredygtighedsarbejde er, at det er ikke sådan et begrænset marked, hvor man går og stjæler hinandens kunder. Der er nok arbejde til alle de næste mange år. Så det er også bare en opfordring. Lad jer inspirere og tage til Shambhala, eller Northside, eller Roskilde, og se, hvad der bliver gjort der fede ting. Mm. Og når man spørger jorden, så er der ikke noget, der hedder at stjæle. Altså, der er man... Der giver man noget, og så får man noget tilbage. Det er sådan en meget skøn symbiose, og den kører og kører, og når vi nærer den, så bliver det bare ved. Så det der ord stjæle, det kan vi så også. Sådan som den sidste, så den afsluttende heroppe fra vores inspirationssamtale, så synes jeg, at vi lige sådan tager en lille runde på, for jeg har bedt jer om lige at lukke øjnene og drømme den vildeste, mest bæredygtige, økologiske musikbegivenhed, som jeg overhovedet kunne forestille jer, hvordan ser den ud? Og I skal også drømme med, men nu får I lov til at give jeres blik på, hvad er det, hvis det, man skal bare drømme? Hvad er visionen? Altså, det er jo et meget svært spørgsmål, ja. Du stiller. Jeg synes, der er mange festivaler, som i virkeligheden gør det rigtig, rigtig godt nu. Især på det der testplatform-niveau, hvor man tillader sig nogle eksperimenter, fordi det er en anden virkelighed i en midlertidig, altså en kort periode, som andre så kan lade sig inspirere af. Fordi festivalerne er jo typisk, altså det er jo typisk noget, man bygger op, og så forsvinder det igen efter en vis periode. Så derfor det her med, at det er testplatforme, man har typisk en masse... Altså enten frivillighed eller også nogle andre passionerede mennesker, som står bag den og som er med til at bygge det op. Man har nogle andre muligheder, end man måske har i resten af samfundet. Så det er rigtig, rigtig fedt at se, at der er mange festivaler, også rundt om i Europa især, der tester nogle ting og prøver nogle ting af. Skulle man nævne noget konkret? Altså jeg har ikke drømt en bestemt ideel festival op. Men jeg synes bestemt, at der er noget, man kan lade sig inspirere af. For eksempel at kigge på de festivaler, som går helt vegetarisk, eller som Shambhala, fisk- og kødfri, og dairy, mejerifri, tror jeg næsten også. Ja, man kan kun få invasive arter, hvis man skal have kød på Shambhala. If you can't eat them. Du kan få eren. If you can't beat them, eat them. Ja, det er sådan der. Altså, så der er i hvert fald noget at hente, og der er man måske også et andet sted i England, end man er i Danmark, men at man går i den retning og ser, hvad kan egentlig lade sig gøre, uden at vi skræmmer vores gæster væk. Altså, hvad er de egentlig med på, ikke? Og så synes jeg måske, man kunne i fremtiden tænke på, når man, hvis man skulle placere sin ideelle festival, så skulle man i hvert fald kigge på, at den kunne være på elnettet. Altså, at man ikke behøvede at bygge den op med dieselgeneratorer. Og så videre. Og det ved jeg godt, det kan man ikke med mange af de festivaler, der eksisterer nu. De er jo typisk ude på en mark af en eller anden art, men det kunne være, at man kunne tænke på det i fremtidens festivaler, at man simpelthen fik kigget på, hvor er de on the grid, for at vi overhovedet laver dem. Så synes jeg, at mange af dem, der arbejder på plastikfri, er spændende lige nu, da når vi siger plastikfri, så er det jo typisk engangsemballage eller plastikemballage, vi forsøger at undgå, og ikke plastik som sådan, fordi simpelthen mange af de ting, vi bruger i en produktion, er af plastik. Mm. Så der er noget, der skal udvikles der, for at det overhovedet kunne være muligt. Det er ikke bare et greb, man kan lave om. Og så synes jeg, et større arbejde med diversitet, det er ikke nødvendigvis det grønne, som vi har snakket om i dag, men altså, at man også bruger festivalerne, som mange jo gør, til at udforske, hvordan kan vi appellere til flere typer af mennesker, flere kulturer. Mm. Og det er i hvert fald noget af det, der ikke nødvendigvis er så nemt i dag. Ja. Det bliver ganske kort nu, jeres drømme. Det er så fint. Tak. Fordi det er næsten det samme. Jeg vil gerne stemme i kor med festivaler med masser af frihed, eller frivillighed og kreative infrastrukturer. Jeg ønsker mig altså flere festivaler, som bruger de tilbud, som byerne i forvejen har med deres kulturinstitutioner. Måske er det ikke nødvendigt, at Roskilde Festival bygger Danmarks tredje eller fjerde største by en gang om året, fordi vi har i forvejen nogle store byer, som man, hvor man altså kan bruge en infrastruktur, man kan bruge spillesteder og barer osv. Og så ønsker jeg mig store poser penge fra EU til bæredygtige turnékoncepter,
hvor man kan gentænke turnévirksomheden på en grøn måde. Dejlig ønskeliste. Mikkel, du afslutter ønskelisten. Jamen, så tror jeg ikke, jeg vil ikke føje mere til, for der er sagt så meget klogt, men så vil jeg, tror jeg bare, jeg vil sige, at hvis man en dag giver sig til at bygge det mest bæredygtige festival i verden, så er man meget velkommen til at sende ansøgning ind til os. Yes, så fik vi et velanbragt reklameindslag. Skal vi ikke sige tusind tak til Anne, Martin og Mikkel for at I var her. Gerne blive siddende lidt. Og også tak for alle de dejlige spørgsmål til jer derude, så vi skal også klappe af jer. Hvor er det godt, I er her.